Jakob Kruse, hvis vi lige skal vende jeres sidste kamp på hjemmebane, så fik I jo sæsonens første sejr mod BK Ydun. Det var vel dejligt endelig at få en sejr? Det må man sige. Det var længe ventet. Jeg synes, vi har været tæt på rigtig mange gange, men har manglet det sidste, og man kan sige, at i den kamp, der får vi tingene til at fungere på den måde, at alle byder ind og spiller mod mål, og det gør altså bare, at vi er den del farlige, og man kan også se på målscoren, at vi får det rimelig fordelt med sådan 2-3-4 mål over hele linjen. Så spillede I jo faktisk også i torsdag sidste uge ude mod tophold for Silkeborg, hvor I desværre tabte, men I var faktisk med i store dele af kampen. Hvad var det, der fungerede godt for jer den kamp? Jamen, vi byggede faktisk lidt videre på kampen mod Ydun og fik spillet til at fungere i og med, at alle var farlige, og alle tog del i det angrebsspil, hvor vi førhen har haft en enkelt eller to, der skulle trække helt læsset, og det gjorde sådan set, at vi var med i 40 minutter, og så gik det jo lidt galt. Nu møder I så Esk Aarhus på hjemmebane. Hvad kan du fortælle om dem, og hvad forventer du dig af kampen? Jamen, altså, Esk Aarhus i stærkeste opstilling er en farlig cocktail, men de har nogle skader pt. Og har haft et stykke tid, så vi må vente og se, hvad de kommer med. De har en tidligere landsholdsspiller, Anne-Sophie Ockels, på venstre bak, som ligger og bomber mål ind, når hun er med, og en Julie Aagaard på højre bak. Så alt efter hvad de kommer med, så må vi se. De har også haft et par ungdomsspillere med i de sidste par kampe, som gør det faktisk ret godt. Hvilke ting fra de sidste 2 kampe skal I så tage med til den her kamp her, hvis I skal få en sejr igen på hjemmebane? Vi skal blive ved med at dække op, blive ved med at arbejde godt for hinanden nede i forsvaret, se om vi kan få lidt ekstra kontramål, det kunne være dejligt. Men samtidig skal vi bevare det spil, vi havde i store dele af kampen i Silkeborg og i hele kampen mod Ydun, hvor vi alle sammen er farlige og tager del og ansvar i det at skulle lave målene også. Tak for det, og held og lykke med kampen. Jo, tak.